Andy, jeg tror, der er noget galt her. Tror du, der er noget galt? Ja da! Nå. Så, hvad er der galt? Hvor er guldhovedet? Det har jeg da i hånden. Jamen, hvordan skal vi slippe væk fra den der ø? Mand. Ja, vi sidder jo i en robåd. Nå, ja, men hvor oven? Har du glemt? Jeg tror, jeg har glemt i øen. Ej, så må du ikke glemme det igen. Undskyld. Nu skal du lige sætte den på pause. Start. Nej, se, en ædelkop. Jeg havde ædelkop her. Nej, du havde slanger. Ja. Det er kun skovlemand, der havde ædelkop. Jeg havde det der. Vent. Okay. Du er den ædelkop. Mange tak. Jeg er bange for, at jeg skulle dø der. Hold da kæft, hvor er det der grimt. Hvad for noget?